Hej, jeg vil vise, hvordan produktreglen bruges til differentiation. Sætningen lyder således: f af x er lig med g af x gange h af x bliver til f mærke af x er lig med g mærke af x gange hx plus g af x gange h mærke af x. Det vil sige, det er den første differentierede gange den anden udifferentierede plus den første udifferentierede gange den anden differentierede. Jeg har valgt den her funktion f af x er lig med x i syvende gange sinus til x. De differentierer, altså g mærke af x bliver til 6x i syvende, og h mærke af x det bliver så til cosinus til x. Så indtil dem i produktreglen f mærke x er lig med g mærke x, det er altså 6x i syvende gange den udifferentierede h, det er bare sinus til x, plus den udifferentierede g, det er x i syvende gange den differentierede h, som er cosinus til x. Så er x'en blevet løst.